Hej Otney. I dag er en perfekt dag til at lære noget om verber, aktiv og passiv. Vi vil gerne starte med at fortælle noget om aktiv. Og her ser vi to eksempler på to aktive sætninger. The student defeats the master. Og A young man drives the car. det, der kendetegner en aktiv sætning, er at subjektet udfører en handling mod objektet. Som er trekant. Yes. Og subjektet, det er Kryds. eller x. Eller x. Og i en passiv Sætning. Der er det så subjektet, som også er kryds. Eller x, som vi kalder det. Måske. Det er så subjektet, der lider under. en handling. Præcis. Det samme Altså, gælder som the master is defeated. Ja. Eller the car is driven. På dansk kan man danne passiv på to forskellige måder. For eksempel, kagen bliver spist af hunden, eller kagen spises af hunden. Og hvis man gerne vil angive hvem eller hvad i en passiv sætning, Så skal man bruge. der udfører handlingen, Så skal man bruge. præpositionen by, som er lige her, Det kunne lyde for eksempel. The master is defeated. by the student. Eller The car is driven. Driven! Driven! Jeg er krass. Undskyld. Driven. Sådan, der har man brugt vi har bare haft en sjov dag, så det må I undskylde. Undskyld. Det her, det er vores, jeg ved det ikke, 10. optagelse eller sådan noget. Jeg tror det er 20 for det. Men the car is driven. By the student. Ja. Der kan man så passiv findes i alle tider. Ja. For eksempel i præsens, som også er, Nutid. The cake is eaten by the dog. eller i præteriet. Jeg skal ikke sige det der, mand. Jeg kan ikke udtale det. Præteritum. Datid. The Datid. cake was eaten by the dog. Eller i, Perfektum. Som er også er før nutid. før nutid. The cake has been eaten by the dog. Eller før datid. The cake had been eaten by the dog. Eller fremtid. Som også kaldes futurum. The cake. Future. The cake will be eaten by the dog. Og de aktive, Som er presens igen. nutid, The datid. Er det datid? Ja. Nutid, datid. Hvad skete der? Fortsæt. Og teknisk fejl. Teknisk fejl. Presens, som er Nutid, præteritum, som er datid. the dog eats the cake. The dog ate the cake. Og så har vi perfektum, som er, Før nutid. The dog has eaten the cake. og plusquam perfektum, Som er før datid. The dog had eaten the cake. og futurum, Som er fremtid. the dog will eat the cake. Will eat the cake. Og ja, jeg tror det var alt det vi havde at sige. Tak fordi Var det I ikke det, gad være med. Jo. Og hvis Ja. I har nogle spørgsmål, så kan I eventuelt spørge jeres lærer. Lærer, ja, for vi kan sådan set ikke svare på jeres spørgsmål. Overhovedet. Desværre. Eller kan de ikke få dit nummer, så kan de ringe? Jo. 112. Tak. 8. I må have en fortsat god dag. Vi ses.